Trawlfiskeriet over hele verden undergår i disse år en række drastiske forandringer, som i øvrigt mange andre fiskerier. Fra mange sider angribes trawlfiskeriet, og derfor følges udviklingen tæt op af projekter i mange lande, som forsøger at tage de udfordringer op, som kritikerne kaster på bordet. I Norge har der i de seneste år været gennemført et stort anlagt projekt, der havde som mål at give de trawltyper, som anvendes til fangst af torsk, hyse og sej, et grundigt eftersyn. Det var der flere gode grunde til. Dels har de typer, som anvendes, ikke ændret sig meget i flere årtier. Dels er fiskeriet en så vigtig del af norsk fiskeri og fiskeeksport, at det ikke var ønskeligt, at en negativ holdning skulle bremse dette fiskeri. Netop fordi trawltyperne, der bruges i torskefiskeriet, er af ældre dato, var det ikke vanskeligt at pege på flere muligheder for forbedring af trawlene inden for en række forskellige områder, hvor kritikken især rammer. Energibesparelser, miljøpåvirkning og selektion og udsortering af småfisk. Og derudover var det ønskeligt at øge effekten af trawlene, i det ressourceknaphed gør det nødvendigt at kunne fiske mere per tidsenhed og nedsætte udgifterne for at holde økonomien hjemme. Men gevinsten er også samfundets. Mere effektive brug giver sundere lokalsamfund og mindre miljøbelastning, både i form af CO2-udslip og i form af påvirkning af havbunden. I 2002 blev Havforskningsinstituttet og SINTEF Fiskeri og Havbrug bedt om at forene kræfter for at komme med forslag til en ny trawl til fiskeri efter torsk, hyse og sej. Ved projektets start blev det klart, at de emner, der skulle arbejdes med, var et nyt gear, som dels skulle kunne slæbes over hård bund, det vil sige være lige så effektivt som et traditionelt rockhoppergear, dels skulle lukke for den mulighed, fiskene har for at undslippe under og gennem rockhoppergearet. En nydesignet trawl, som ved hjælp af sidepaneler og en føring med hængemasker på headline og fiskeline, skulle kunne bringes til at give en noget større højde, noget som er ønskeligt i sejfiskeriet, og en generelt bedre bundkontakt. Energiforbruget ved slæbning skulle minimeres, blandt andet ved at forøge maskestørrelsen i store dele af trawlen. Og endelig blev det overvejet, om det var muligt at gøre noget ved opdriften på trawlen. Der var flere grunde til at ønske kuglerne på headlinen udskiftet med noget andet, gerne fremstillet af canvas, som kunne løfte som en drage. Projektet har arbejdet med alle emnerne og fremkommet med en del forslag til løsning af problemerne. Resultaterne er blevet afrapporteret i flere rapporter, ligesom nogle af idéerne allerede indgår i nye projekter. I denne film skal vi imidlertid koncentrere os om trawlens gear, afløseren til rockhopperen. Det velkendte rockhoppergear kom frem i midten af 1980-tallet og blev hurtigt enerådende i trawlfiskerier på ujævn bund, hvor trawlen trænger beskyttelse. Ved sammenligning af de tidligere løsninger med bobbins betød fremkomsten af dette gear en øget fremkommelighed og reducerede skader på trawlen. Det har også været antaget, at rockhoppergearet betød, at færre fisk undslap under gearet, men virkeligheden var en anden. En række undersøgelser fra forskellige institutioner rundt Nordatlanten har vist, at endog store mængder af fisk er i stand til at undslippe trawl med rockhoppergear. Talrige og langvarige studier af undervandsoptagelser har vist, at fiskene, der samles op i trawlens åbning, let forsvinder ud gennem gearets skiver eller forsvinder, når gearet løftes på den ujævne bund. En anden ulempe ved rockhoppergearet er, at det ikke er nemt at håndtere. Det er tungt, og det lader sig kun vanskeligt bruge på trawl, som tages op på en trawltrumle, og på en hæktravler fylder det meget i trawlbanen og kræver meget kraft ved udsætning. Endelig har rockhoppergearet den uheldige egenskab,
at sådan som skiverne sidder, danner de en vinkel med vandstrømmen, som får dem til at trække ind over mod midten. Travlen mister derved spil på vingerne. Det førte naturligt til tanken om at vride skiverne 90 grader, så de følger fiskelinen, gøre dem firkantede og støde dem tæt sammen. Resultatet af overvejelserne omkring et nyt gear førte til et helt nyt koncept. Det karakteriseres ved at bestå af kvadratiske gummiplader, som er monteret lodret parallelt med fiskelinen. Gearet er væsentligt lettere end rockhoppergearet, og pladerne gør dels, at det har været muligt at give gearet en spileevne, dels at mindske mulighederne for, at fiskene kan undslippe under og gennem gearet. Udviklingen frem til dette gear er gået over en hel del modelforsøg i Sintef sin prøvetank i Hirtshals, Danmark. De første forsøg tog udgangspunkt i et traditionelt gear, hvor det blev forsøgt at dreje skiverne, så modstanden blev mindsket. Det viste sig imidlertid at være ganske umuligt at styre denne drejning, og i øvrigt åbnede det kun gearet endnu mere. Derpå blev det vedtaget at forsøge at montere et skørt under travlen af gummiplader. Det første var rektangulære og ikke helt lige til at samle og montere. Hurtigt blev grundformen dog skabt. Kvadratiske plader, som blev holdt sammen med 2 langsgående kæder eller wire. Fra den øverste af disse blev der etableret forbindelse til fiskelinen. Efterhånden blev forsøgene i tanken så overbevisende, at det blev besluttet at gennemføre forsøg til søs, i første omgang i halv skala. Disse forsøg blev foretaget i Varangerfjorden, hvor der er rimelige fiskeforhold, og hvor man kunne forvente at foretage gode undervandsobservationer med videokamera. Resultaterne var over forventning, da det viste sig muligt at få pladegearet til at virke ganske efter hensigten. Der blev foretaget en del forsøg med pladegearet. De første blev som nævnt gjort i halv skala, men der efterhånden også blev foretaget en hel del forsøg i fuld skala, hvor pladerne har været op til 50 x 50 cm, svarende til højden af en 21-tommer rockhopperskive. Under de indledende forsøg blev det forsøgt at montere pladerne ved hjælp af en wire for oven og en kæde for neden. Det blev dog hurtigt klart, at det ikke var et godt valg, idet kæde og veje ikke arbejder ens med hensyn til forlængelse under belastning. Derfor blev det hurtigt klart, at der skulle anvendes 2 kæder på forsiden. De 2 kæder ville også tage bedre imod stød fra sten og andre forhindringer. Denne betænkelighed var allerede bragt frem under møderne med skipperne. Forsøgene i Varangerfjorden viste, at pladegearet er temmelig følsomt over for længderne på øverste og nederste kæde. Det er selvfølgelig ønskeligt, at pladerne står lodret, således at vandstrømmen hverken trækker gearet opad eller nedad. Det blev tydeligt vist under de indledende forsøg. Her er den nederste kæde for lang, og undersiden af gearet kommer til at hænge bagud, så der skabes en opadrettet kraft, som får gearet til at løfte sig. I første omgang blev det forsøgt at forhindre gearet i at løfte sig fra bunden ved at forøge vægten ved at binde ekstra kæde fast til det. Men selvom vægten blev forøget fra 10 kg til 20 kg per meter, var det dog ikke nok til at bringe gearet ned, sådan som det ses her. Det der skulle til var at afkorte den nederste kæde med 10 cm, så fulgte gearet bunden, sådan som det var meningen. Pladegearet har naturligvis skulle stå sin prøve over for rockhoppergearet, og der er derfor flere gange blevet foretaget en sammenligning. Det er tydeligt ud fra billederne, at rockhoppergearet løfter sig mere fra bunden, når det møder en forhindring.
Løftet sker også langt ud til begge sider, og gearet er tilmed længe om at vende tilbage til bunden. Faktisk svæver det ofte i længere tid over bunden. Pladegearet derimod har en meget bedre kontakt med bunden. Den enkelte plade, og måske et par stykker til begge sider, løfter sig for at komme over en sten, men det slår hurtigt tilbage og forhindrer fiskenes flugt. Det blev tidligere nævnt, at pladerne er følsomme overfor, hvordan kæderne er stillet, og vi så, hvordan pladerne ved en forkert stilling kunne få enten et løft, som reducerede bundkontakten, eller en nedadrettet kraft, som kunne fylde travlen med mudder, eller i værste fald få gearet til at grave sig ned i havbunden. Det er endnu et uløst forhold, og det har gjort, at anbefalingerne i øjeblikket er, at hvis der blot er den mindste risiko for, at fiskeriet kommer til at foregå på blød bund, bør den midterste sektion udskiftes med en traditionel rockhoppersektion. Udskiftning af pladegearet i midten har ikke betydning for gearets spredeevne, men det har selvfølgelig betydning for fiskenes mulighed for at flygte under gearet. Der er dog mulighed for at begrænse fiskenes muligheder for at smutte ud gennem skiverne ved at lukke mellemrummet med en eller anden anordning. En af de mest interessante egenskaber ved dette gear er, at det forhindrer fisk i at undslippe under trawlen, enten gennem det traditionelle gears skiver eller under gearet, når det løftes fra bunden. Det fører til større fangster. Fangstøgningen er blevet dokumenteret flere gange. Fra en afprøvning fra våren 2006 stammer disse tal. Og vi kan se, at der er tale om en ganske betragtelig fremgang i fiskeriet. Dette fiskeri foregik i Barentshavet med traditionelle trawl i en dobbelttrawlsrig. Den ene var monteret med et traditionelt rockhoppergear, og den anden med et pladegear hele vejen rundt. Det skal nævnes, at tallene er fremkommet på kun 3 træk, så det er ikke et statistisk stærkt vidnesbyrd, men det stemmer overens med en voksende række af erfaringer med pladegearet. Det er især interessant, at det er fangsterne af de store fisk, der øges mest.
På disse optagelser ses, at der på gearet er blevet monteret en sensor i midten, som er i stand til at afgøre, om pladerne står op og følger bunden pænt af, eller om de ligger ned, eller måske slet ikke har kontakt med bunden. Efter de første forsøg og omtalerne i medierne, var der en del fiskere, der gik i gang med deres egne forsøg. Nogle fik det til at lykkes, men andre havde åbenlyse problemer. Et af de problemer, der blev afdækket, var, at gearet under udsætning kunne flippe rundt og ind i travlens åbning. Fra denne stilling er det meget vanskeligt at få det til at vende tilbage, og travlen vil derfor blive kraftigt besværet, når den kommer ned på bunden. Derfor er der på det sidste blevet foretaget forsøg med et forbedret gear, som på bagsiden har en hanefod af kæde, som fiskelinen fastgøres i. Det synes som om denne ændring har forhindret gearet i at vende rundt. Det skal slås fast, at pladegearet ikke kan bruges på hvilken som helst eksisterende travl. Det er nødvendigt, at travlen har en pæn runding inde i kværken af fiskelinen. En sådan runding kan kun opnås ved at anvende et passende antal hængemasker eller fløjmasker i hjørnerne. Har travlen kun en stolperet skæring i hjørnerne, vil pladegearet dels ødelægge travlens form, dels vil det selv få et skarpt knæk på hjørnet, som vil gøre det svært at få de midterste plader til at stå oprejst. Der er altså en lang række fordele ved at kunne anvende pladegearet. Udover at fangsterne bliver større, er det interessant, at pladegearet ikke fylder meget i travlbanen eller på en travltromle. Det er også væsentligt lettere at håndtere. Pladegearet, som det fremstår her ved slutningen af projektet, kan ikke siges at have fundet sin endelige form, men de resultater, der er fremkommet til dato, er så lovende på flere områder, at gearet forventes at finde sin plads i en lang række fiskerier, og dermed være med til at øge den økologiske og økonomiske bæredygtighed af trawlfiskeriet i fremtiden.